Ja. Det er lige til at holde ud, hva'? Ja. Med bjergene i baggrunden og isbjerg og det. Det er helt vildt. Kom til Unato. Kan I se, hvor dybt vandet er? Ja. Det er sådan her. Det går lige hertil. Ja. Men det er 38 grader varmt. Så gælder det om at finde de rigtige steder. Du skal have været her, Ulla. Nej, vi har det hele for os selv. Ja, det er dejligt. Så er jeg også færdig. Okay. Hvad? Okay. Gælder det om at løbe hurtigt. Hvor er Ja. håndklædet? Det er over ved det bræt. Over bagved det? Ja.